sådan lidt en hyggedag, og jeg har ikke haft sådan ret meget tid her i værkstedet, men jeg har dog fået én ting lavet færdigt, som har været langt undervejs, som ligger heroppe bagved, og den tager jeg ned lige om lidt. Som man kan se, så ligger der kastanjedyr her rundt omkring, så jeg hygger lige lidt sammen med vores ældste datter med at lave kastanjedyr. Og tilbage til den ting, som jeg lavede i går, den der trailerbøjle der, så er der en, der kom med et spørgsmål om man kunne lave sådan en opskrift på, hvordan man laver sådan en. Og det synes jeg er bedst, at man kan vise på et filmklip, men nu sidder den der bøjle der på min trailer, og det pisser ned udenfor, og jeg har ikke så meget plads, så jeg kan få traileren herind og vise det. Men nu herinde i de nærmeste dage, så laver jeg et filmklip, hvor jeg sådan i det store hele fortæller, hvordan jeg har lavet den, og også hvad jeg har brugt til det, fordi der hvor jeg lavede den, der prøvede jeg at gøre lidt ud af at bruge noget værktøj og nogle ting til det, som vi næsten alle sammen har. Der er måske én ting, som jeg har brugt, det ikke alle, der har, men det er ikke noget, der er sådan helt vildt dyrt at anskaffe sig. Men den ting, som jeg har lavet i dag, den ligger herovre, og er blevet helt færdig. Og det er så den her redekasse her, som jeg startede på for snart lang tid siden. Og den er så kommet til at se sådan her ud. Jeg skal så lige efter de her hvide lister her med en pensel, og en gang skal til at male noget, der er hvidt igen. Men ellers så er den faktisk ved at være færdig. Det eneste, der mangler, det er bare lige, at skal sættes et par beslag på den. Og så ser taget her lidt trist ud heroppe, fordi det er blevet helt vildt støvet heroppe. Og jeg skal lige have den vasket lidt på et tidspunkt, tror jeg, så den kommer til at ligne resten hernede. Så bliver det rigtig fint. Og det var det.